Hej YouTube, og velkommen til episode 5 i Morgen og Warfare. Og i dag, der har jeg husket lov en med, så det ikke er så fanden svært. Og kan du lige sige hej? Hej. Yes, så vi mødes simpelthen bare derinde, og det er War Driving. Ja, så er vi her, venner. Det vil jeg, my boss, og så er vi vores lille ven her. Kom nu med, mand. Den kan vi altså simpelthen sætte til at skyde ind på huset her. Lad os se engang. Og det er en rigtig svær mission, den der. Vi skal ind og... Først skal vi spille offensiv i Europahuset, så skal vi beskytte det. Kom, ej, overhovedet. Staten. Ej. Så kommer det derhen. I køkkenhaven, mand. Vi skal godt skyde der også. Jeg tror, vi skal ind til venstre herinde. Jeg tror, det vil være bedst. Ja. Lige nu løber jeg bare herovre. Ej, der er en. Okay, gør det bare, gør det bare. Der er en der. Sorry. Jeg har ham. Kom tilbage. Ja, der, jeg har skudt ham. Jeg har næsten gjort fri her, hvis der. Jeg løber op. Ej, nu skulle de også ind på den anden hus, mand. Fuck jer, yeah, mand. Jeg fik en. Hjælp os lige, mand. Dumme bil. Nå, kom op. Fik ham, mand, i svin. Jeg fik en. Er der ved at være fri? Og jeg tror, der er nogen anden. Åh! Men de kommer derovre fra nu. Ja, jeg ved, der er claimer derinde. Vi skal have ham. Der. Og kommer ind bagfra! Hvorfor? Hvor fuck er du henne, din idiot? Du spørger det henne, mand. Du dø. Men jeg skal lige finde noget bedre våben. Er der flere? Åh, undskyld. Fuck, mand. Bare hurtig reaktion. Ej, der er claimer her, hvis der. Jeg tager dem. Jeg var flot taget det andet våben. Ja, jamen, det er fint. Gør det bare. Lad os se engang. Striker, den er måske meget god. Men jeg kan bedst lide at få det fall. Og ja, og thump. Ej, den gider simpelthen ikke bruge. Det er et selvmord, der. De står og skyder helt sådan. Ja, så der er claimer. Fuck. Jeg bliver skudt et eller andet sted fra. Ja, det er en for anden hus. De er helt væk, mand. De tror, det er en ren krig. Det er det også. Men de kommer mest... Bare lad være, de kan skyde din claimer, så er du færdig, mens du kan se ham. Ja, jeg kan godt se ham, men... Ja. Har du sat laseren på? Nej, det har jeg også lige glemt. Sådan der. Så kan du bare trykke, og så skyder den. Tryk på skydetasten. Ja, nu skyder den så på os, men det... Fuck det. Nå, vi går i gang. Okay, hvor camper? Jeg camper heroppe. Ja, det skyder jeg på. Er du med? Vi skal nok camper. Der kommer mange nu. Jeg kan se, de kommer herindfra, så jeg går altså også heroppe. Jeg ligger mig ned op på trappen. Og holder øje her. Også. Derovre. Tror, jeg fik nogen der. Men ja. De kommer mest hovedindgang. Fuck jer, mand. Gå væk. Det er jo en mega granatlounge, det har været, simpelthen været så optimalt. Jeg synes... Ja. Au! Fuck. Det er jo en kram, jeg ved ikke hvorfor. Nej, men det er så overpowered. Dernede var der en. Gå! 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 Åh, de prøver at komme op ad trappen, mand. Ja, de kommer op derfra. Kast granat. Nate derud. Nate. Nej! Flash! Ned og ligge! Ja, var det godt spillet med blå! Fuck! Down complete! What the fuck? Okay, vi skal... Nice! Blå! Ej! Jeg er blevet ud, jeg er spillet... Kom nu, Rive! Kill her! Ja, man! Okay, stille og roligt, vi skal... Vi er ræ... Vi er fanget herop nu, skal vi bare ned... Vi har... Der er en der! Ej! Der er en derovre! Og er der en der, din jo, man! Kan du dø? Fuck dig, man! Hvor er der en hernede? Jeg sidder lige før. Blå! Der er en dernede. Han løber ud nu. Jeg skal ikke bruge striker, tror jeg. Eller hvad? Der er en ude til højre. Åh, der er der flashet. Nej, faktisk ikke. Fuck et flash, mand. Hallo? Nej, jeg er der! De er... Jeg fik ham, mand. Jo. Der er en herovre. Sådan der, jeg fik ham. Jeg løber op, den her vej ud. Ja, der er stadig nogen herude.
Jeg kan se en derovre. Ja, der står en lige ved vores kamp om, hvor det er åndssvagt. Wow! Nej! Nej! Hvad står, hvad står? Nej, de har fundet mig! Jeg fik ham, tror jeg. Nej, du har ikke fået ham nu. Nej, jeg har sgu ikke. Åh! Oh, han har mig lige i hovedet. Jeg fik ham. Okay, okay, okay. Ej, vent lidt! Nej, hey! Ej, vent lidt! Der er granatlauncher, og så er der FN Fault. Min tøjne slår dem, mand. Yes! Der er en armor box herinde. Yes, det vidste jeg, der var. Prøv at se, hvis vi, så er der fuld flashbang. Så skal vi bare gå højere ind her. Det her hus synes jeg ikke er så svært. Der er sentry-gun herinde. Pas på, men vi skal ind i garagen. Der er en der, der er en der. Sådan der. Skal kun have et skud med den her. Jeg elsker det våben her. Ja. Fordi at lige snart vi går ind, så er der nok nogen, der står. Ja, skal nok. To ned. Jeg ved, der er nogle flere. Ja, det ved jeg. Fuck! Shit. Jeg fik to mere. Ja. Okay, vent. Der er klamer og alt muligt. Vi skal lige gøre os klar her. Ja, og vi skal være sikre på, at huset er... Det her, jeg ved, at det her, det kommer mest ind den her vej. Jeg ved det. Garagen er også slem. Men jeg ved, at de... Men jeg tror, vi sætter klamoren i garagen, sgu. Har du klamor? Det har du ikke. Nej. Sådan der, okay. Okay, så har vi klamoren. Eller nej, den her. Der er klamor her, hvis du vil have nogen. Hov. Hvor er der? Jeg tror, den har bedst udsiden her. Okay. Nej, bare vent. Jeg tror, vi klarer den nu. Tilbage. Hold øje i vinduerne. Ej, der er mange. Fuck, der kommer mange. Jeg kan ikke se. Jeg kan se en over for det. Ja, jeg kan se mange. En fra huset over ved siden af. Prøver at løbe over herovre. Jamen, de går helt amok. Ej, der kommer mange. Fuck. Der går dig. Der står en lige der. De kun kom ind to steder her. Fuck. Jeg tror også, der er nogen oppe bag. Der er ingenting. Nej, det er fordi sensigunen, den klarer det hele. Ej, hvad fuck lort udenfor? Kom ind igen, mand. Kom ind. Nej. Ja, jeg er indenfor. Kom herind. Jeg sværger. Ja. Sådan der, og så bliv herinde. Der er lang tid endnu. Nej. Jamen, de spawner stadig. Eller spawner, men de kommer stadig. Nu skal vi rydde gaden igen. Ja, men altså, vi kan ikke ligefrem bare lige komme ud på den måde, fordi at... Nej, det er også det, jeg siger. Vi skal... Hov, jeg har sgu granater om, simpelthen. Sådan der. Nej, ikke skændt på den her. Jeg var flippet herover. Jeg tager i hvert fald garagevejen, fordi at... Der er roligt endnu derude. Men der er en eller anden. Jeg fik en. Er der en? Ja. Okay, vent. Vent lige lidt på mig. Jeg tager lige vores sensorgun med, mand. Det kan vi lige så godt gøre. Okay, vi tager håber den der. Det her hus, det er pisse stort. Der er tre etager, jeg kan huske det. Fuck. Jeg har sat den til at stå og skyde. Jeg kan se at der meget gerne skulle være nogen hoved. Hey, der er en eller anden, der løber op i huset. Ej, fuck. Det var mig, mand. Undskyld. Ej, den der bil springer i luften, jeg skal væk! Du må fandme undskyld. Fuck, mand. Ej, fuck mig, mand. Hvad er det, jeg laver? Jeg er kommet så tæt på, du kan med mig. Ja, jeg prøver. Bare læg det ned derovre, skal jeg. Ja. Jeg kunne bare høre nogen. Er det de her? Her, den her vej. I garagen her. Ja, der er altså også nogen oppe i huset. Jamen, det er et stort hus. Vi får to sentry-gun til at besvare den næste, jeg ved det. Der er rigtig mange i det hus her. Vi tager det, så går sammen. Eller sådan ja. Ej, jeg vidste. Der er en der også. Fuck der. Jeg vil lige blive dræbt. Sådan der. Fuck. Jeg er nød. Og jeg er jo rødfæld. Væk. Vi flasher, og så går vi ind. Nej, jeg har ikke nogen flash. Kan du flash? Ja, jeg har fire flash. Vi skal... Jeg flashede derovre. Jeg flashede en, som var et stort problem for os. Jeg har noget. Nej, så var der problemer bag mig. Jeg fik ham. Jeg fik ham, der var derovre.
Ej, what the fuck? Inden vi starter den, vi skal lige rydde huset herop. Og det gør vi altså. Der er masser herop, vi ikke har fået. Oj! Jeg tror han står lige herop. Det er svin, mand. Han står lige herop. Han skød. Hey, han løb. Jeg så ham. Og kæft, hvor er du strengt, mand. Toilet herude. Der er han! Hey! Han er der! Fuck! Han er der! Fuck! Jeg er ind til toilettet. Jeg fik ham. Og jeg er nede. Væk! Gå væk! Tilbage! Hvor? Gå tilbage! Nå, det kan du også. Okay, undskyld. Jamen, jeg er bare bange for... Jeg tror, der er flere. Der er ikke rigtig nogen på toilettet. Jeg kører ind. Med beskyttelsesstået. Her! Oj! Knifet! Der er en lige rundt om hjørnet, spørgsmål! Jeg fik ham der herude. Jeg kunne bare lige pludselig bare spotte ham der stod rundt om hjørnet. Så skal vi om på. Jeg vidste der var tre etager. Hey, derunder står så en her. Fuck, den granat. Nice. Jeg tror vi er ved. Okay, jeg lurer. Nej, her vent et. What the fuck? Nej, der er en svømmepool. Jeg skal bare hoppe ned ind. Nå, men for at det ikke bliver for langtrukken, så skynder jeg mig lige. Jeg ved godt, det er langtrukken der YouTube, men vi er også kommet op på den anden sværeste, og det er på veteran, så hvis vi bare... Ej! Jeg var ved at løbe missionen! Fuck, mand! Det var godt, jeg gjorde det. Hey, vi har en Sentagon herude! Hej! Ja, vi har tre Sentagons nu, mand. Fuck, hvor nice! Men jeg tror også, der er 4-5 der, vi skal beskytte. Jeg kan huske, den sidste er så svær. Jeg skal bare ned til armorboksen. Bare tage den med ind, og det er nede i kælderen, vi skal sætte den til at downloade. Sådan der. Perfekt, mand. Var det bare super. Så hvad er det? Nej, bare sådan en ting. Jeg bare tager den med. Ja, du kan godt gå. Nå. Vi skal bare ind her. Ja. Okay, vi skal lige danne os et overblik her. Nu ser en gang her. Okay, vi ja. Okay, jeg sætter ind til den her vej her. Jeg ved, hvad for en vej, der er rigtig slem. Jeg ved, der kommer mange den her vej her. Der skal stå en her. Den sætter jeg til her. Hvor kan den sidste stå? Jamen, den sidste skal nok stå her. Fordi så har vi hele venstre side fri. Så skal vi kun koncentrere os om højre. Her? Nej, men vi skal bare sætte den i midten, fordi så skyder den begge veje. Hvor? Her. Og der? Ja, prøv. Fordi så skal vi skyde begge veje jo. Nå, hvad er den sådan der? Nå. Jamen, det er okay. Det må du godt. Er vi klar? Fuck, ej, vent lidt, jeg skal lige sætte en claymore. Oh my god. Den her vej er der ikke overhovedet ikke dækket. Er ikke dækket herovre? Jo, den dækker der. Jo, det er der. Okay. Jeg sætter den i gang. Sådan, nu sker det. Nu fucking sker det. Nu sker det. Her. Ej. Hvad? Jeg skal ikke have shotgun på. Jeg ser bare så herover, fordi det er nemlig et ret godt sted. Det er kun et lille bitte rum. Nice. For det er herinde, hvor det er, jeg kan se alle sammen. Fuck det, jeg kunne allerede se. De kommer op bagfra! Ja, jeg vidste, der kom nogen der, mand. Fuck jer, mand. Svin. Kom, det er allerede tre. Ho! Fuck! Øj! Fucking granatlauncher, mand. Den redder mig. Kom nu, download dit fucking... Det mangler kun 6.000. Nej, ikke 6.000. 6.000 biler. Ja, gudskelov, mand. Det mangler 6.000 biler. Ja, så. Hey, kom her, unge. Fuck jer, mand. Gå væk. Fuck. Der kommer bare så en derovre. Ja, den er næsten færdig, men jeg tror ikke, vi vinder. Mand. Vi har ikke vundet. Hvad så? Med train for... Okay, vi skal ud nu. Jeg tager den her vej hele vejen herovre. Åh! Der er mange! Okay, fuck! Der er fuck, der er mange! Lyg dig, jeg har sat den til at skyde, så skyd, mand! Ej, jeg kører nogen! Fuck! Ja, lad være gå op! Lad være, de er fuldstændig overvejet. Jeg kommer indenfor! Ej, der er en klamer væk! Hvis de skyder den! Badger 1 to Hunter 2. Hvorfor? Der kommer en der! Hjælp os lige, din dumme campervogn. Nej, jeg troede, det var dig, der døde. Det var mig, der blev ramt to gange. Fuck, mand! Nøj, vi må ikke smide det på gulvet nu, så vi får dumme. Vi er så tæt på målet. Ja.
så må du hellere tage lidt ekstra tid. Hvorfor hjælper den kampvogn os ikke? De er henne i det hus. Der er lige der. Nå, nej. Ah, oh, fuck! Jeg flasher! Jeg flasher! Det er også flasher. Der! Ah, det er dig. Fuck dig, mand! Du er lige der! Din røvhul, mand! Jeg dræbte en. Der er en, der sidder og gemmer sig derovre. Jeg fik ham ikke, men altså, jeg fik ramt ham, men jeg fik ham. Yes, jeg fik ham, fordi der var en bil, der sprang. Der er en lige tæt på os, mand! Der er en lidt langt sted herovre, hvor jeg er. Jeg bliver nemlig ramt nogle gange. Okay, jeg bliver ikke ramt mere. Ja, så vi vil gerne komme tilbage, men vi skal jo fandme ikke dø, mand. Jo. Ja, Hey! Der er en i vores hus! Ej, noget lort, mand! Jeg kommer og nakker ham! The fuck, mand! Lille lort, jeg har tabt ham. Han kunne stå og skyde på mig, mand. Jeg løber bare over, fordi at, lige nu er der ikke rigtig nogen. Jeg tager højre om her. Jeg tager højre derovre. Vi vinder, hvis vi kommer derhen. Der kører en anden! Aaaaaah, man skyder mig, nej! Det kommer grædt ud! Jeg helvede, du er ikke ramt. Der er en derinde. Kom nu ind! Du må ikke dø! Her! Ja! Spand. Sådan, mand! Okay, det tog lang tid, venner. Men vi klarer den. Vi hopper bare direkte til næste mission. Yes, venner. Så er vi på mission 2. Lidt nemmere end den anden, men man skal stadig under, hvor det er den. Men det her, det handler simpelthen om at springe en hel masse ting i luften. Oh my god, jeg dræbte mig selv. What a fail. Jeg er her. Det var ikke engang for at troll. Det handler om at dræbe smadre bilerne. Det er den der pis ting der. Du kan se, de giver armor. Okay, vend i det, inden vi går frem. Prøv lige en gang. Vær klar med granatlauncher. Fordi de spawner inden for venstre og højre side, så skal du bare stå og skyde. Er du klar i venstre side? Ja. Det er der han. Så er jeg her. Okay. Nu kommer de, er klar? Bare gå hen imod dem. Nu kommer de. Nej, de kommer først hernede. Vi tager bilerne bagefter. Ja, nu kommer de. Så bare skyd. Kom der. Kom. Og så skyd igen. Ja, jeg fik mange. Jeg fik ikke så mange, og jeg er nede. Nej, hvor er det ærgerligt. Det var så godt lavet. Jeg løber over imod dig. Jeg læser noget imod dig. De står bare lige foran mig, det er så snederen, jeg har ikke en chance. Jo. Åh, granat! Fuck dig, der står skud på dig. Ja, jeg fik skud. What the fuck? Ja, du er RPG. Jeg overvælder, Jamen, jeg har det, tro mig, jeg gør alt. Nej, så var jeg den mum. Ej, hvad så den der bil, du der? Ja, netop. Og der vil jeg få en skyld på væk. Sådan. Er der en den? Der er en her. Jeg kunne godt tænke mig at få en. Ej, jeg fik så kraftigt mig af den der strøm. Jeg løber over. Hey, herovre der er guns. Kan jeg ikke? Nej, det er mig, der løb den forkerte vej. Jeg skulle bare smadre bilerne. Fordi vi skulle huske at smadre dem alle sammen. Ah. Det ved jeg. Man skal... Det er ikke meningen. Men du er... Hov, hvad fuck er det? Vent lige lidt. Ej, han er for et fall, man. Yes, tak for det. Hov, der er våben her. Ja, det er bare granater, det er stadig. Fuck det, man. Åh, hvad er den der lastbil? For helvede. Hvad satan, tåler du? Nej, det er jord. Ja, det var fordi, jeg var så takket på den, så... Det er skuret, han var. Vi er altså forvejen forkert vej, ikke? Nej, vi er ej. Fuck. Har vi alt? Har vi alle bilerne? Der har vi. Sådan der. Kommer en helikopter, der kommer en helikopter. Ligesom fuldstændig som i mission 5. Der minder meget om den. Bare skud, bare stå skud. De spawner jo ligesom i 5'eren foran de fuldstændig sindssygt. Jeg vil se om jeg kan ramme helikopteren. Jeg rammer i hvert fald nogle biler. Hold kæft, jeg rammer mange biler. Shit! Nej, vi fik den her. Jeg fik helikopteren i hvert fald.
Ja. Ja, jeg har dig. Oh no, oh no. Der var en lige foran os, jeg fik. Altså, brug din flash, eller de der flashgranater, de er pisse gode. Ja, men det der svar, det er, jeg dør hele tiden, fordi de bare gammel, men bare begynder at komme bare lidt tættere på, så dør hun. Du skal tilbage. Ja, og prøv at komme tilbage. Der bliver kastet granater og muligt shit her. Ja, man har jo endelig granater! Oh, fuck, hvor nice! Jeg spammer dem bare. Og jeg kommer ned imod dig. Det kan ikke gøre mig noget. Jeg tror lige, mens jeg har det der internet der. Ja, det bare skynd dig, og så bare stå og spam, mand. Brug Q. Q de er bedst. Ej! Q de er bedst. De er kraftigere. Vi dræber dig i hvert fald nu. Det ved vi jo næsten hvad. Der er stadig nogen. Er du? Ja, de står længere væk, der er stadig. Der er ikke derovre. Men fuck, der er altid så mange på det stykke her, der står pisse nederen. Hey, derovre, der er sindssygt godt her. Bare sæt den i gang. Sæt den ja, i gang. Jeg kan ikke nå det, fordi de står lige om bag. De står over, de sindssygt. Åh, det er der, de står, ja. Sindssygt godt. Nej, hvad så? Helt vejen tilbage. Helt tilbage. Ej, nej, hvor er det godt lavet. Shit, man. Derovre, vi sætter. Ej, hallo. Ej, fuck. Jeg sætter bare lige der. Den anden herovre. LOL, der er 3 centigon. Det er der sgu da ikke. Jo, what? Hvor fanden røg jeg lige sat af? Nej, jeg vil ikke dø. Nej, nu har vi ikke jo endelig ammo. Ej! Tog du min granat? Jeg kommer over imod dig. Centigon, så tror jeg så også, vi skyder den hele dag. Jamen, der står en i der. Ej. Jeg har set det. Jeg overvinder. Ej, nu! Ej! Okay, nu er jeg altså snart ved at være pisse træt af det her. Nu må jeg... Der er en! Ja, okay, jeg tager lige mig i, at den ikke er svær, den her mission. Der er fandme mange her. Men den er stadig ikke lige så svær, som den. Jeg løber her. Og så... Håber jeg på, at der kommer en. Ja, der kommer en lige der. Fuck, der er mange. Der er 80. Ej, grenade! Jeg så det lige pludselig, jeg kunne også trykke G for at kaste den væk, men altså, jeg tænkte bare, nej, løb. Oh my god, man! Hey, jeg er kommet virkelig langt frem. Jamen, jeg tror, vi er ved at styr på det pis her. Jeg er kommet virkelig langt frem. Jeg tror, ja, der er kun en tilbage. Sådan. Han er der. Ej, jeg hedder mig ikke kun en tilbage. Det er biler, tror jeg, det der. Ja, det er biler. Haha, mand. Hvordan er den sidste bil, sådan? Det er den der lastbil. Den der. Så vandt vi. Sådan, godt spillet, mand. Sådan. Vil du være? Nej, vi ses ikke næste. Vil du være? Vi ses det næste episode, venner. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kan lide det. Skriv en kommentar. Gør, hvad I vil. Det var pisse sjovt at spille. Vi ses i næste episode. Ses.